Så det jeg vil give nu, det er en status på, hvor Royal Arctic Line står i dag, hvad vi indtil videre har identificeret, hvad vi skal arbejde med fremadrettet. Royal Arctic Line er jo Grønlands livsline i forhold til forsyninger på søen. Det er der ikke nogen i virksomheden, der overhovedet er i tvivl om. Det ligger så dybt i vores DNA, at det er det, vi står op til hver eneste dag, når vi går på arbejde. Det er at sikre forsyningen af Grønland. Vi har en koncession, det vil sige, at vi har en ret. Vi har også en pligt. Koncessionen har pålagt os nogle rammer, som vi skal leve op til i forhold til forsyningen af Grønland. Det gør sig gældende i forhold til service, og også i forhold til priser. Det vil sige, at vi opererer ud fra et solidaritetsprincip. Vi har ens priser, ens fragt for alle, der bor i Grønland, og dermed lige vilkår for alle. Vores vigtigste ressource, det er jo vores mennesker og vores ansatte. Men vi har også nogle skibe, som er enormt vigtige for, at vi kan udføre den her opgave. Og det gør vi med skibe, som vi har opdelt i 3 grupper. Det ene er de specielt designede bygdeskibe, som servicerer de små bosteder i transit ud af byerne. Så har vi de større feederskibe, som også er specielt designet til at sejle i Grønland. Og de transiterer ud af Nuuk til de større byer langs kysten. Til sidst har vi så Atlantskibene, som er de mere almindelige designede, det vil sige, at de er mere tilgængelige i det almindelige containermarked. De forsyner Grønland på Atlanten ud af Danmark, Island, Tyskland og Sverige. Igennem de senere 8 år har vi været igennem en ret stor forandring her i Royal Arctic Line. Vi satte os nogle mål i 2015 med en fornyelse af flåden, som var stærkt tiltrængt. En ny sejlstruktur med anløb af nye havne. Ugentlig sejlfrekvens hele året på nær der, hvor der er islæg. Nedbringelse af vores skibsdriftsomkostninger fremadrettet. Skabe nye import- og eksportmuligheder for Grønland. Skabe forbindelser til et internationalt rutenetværk. Bringe luftfragt ned på søen. Det var sådan set ikke direkte et mål, men det var en konsekvens af de andre mål, vi havde, at det så ud til, at luftfragt, som var fløjet med friske grøntsager og frugt til Grønland, nu kunne komme ned på søen til en billigere fragtomkostning for kunder. Og så gik vi efter at få nye indtægtsmuligheder fra andre markeder, kommercielle markeder, som vi kalder det, som kan være med til at mindske behovet for fremadrettet ratestigning. Alt det her, det har altså ikke kunne lade sig gøre uden en stor indsats for vores ansatte, og en rigtig stor tak for det. Det har også været en stor mundfuld for organisationen. Og vi har også mødt en del kritik undervejs. Vi har hørt om manglende dialog med kunder. Vi har foretaget nødvendige fragtreguleringer. Det er aldrig populært. Vi har indført en ny ETS-afgift, som er en EU-afgift, der er pålagt os, fordi vi sejler ind ud af EU. Det er en miljøafgift, der er baseret på den udledning, vi har, når vi sejler ind i EU. Og så har vi haft en bekymringshenvendelse fra vores ejere, og vi kalder det her internt, hver en sten skal vendes. Og det drejer sig om en analysearbejde og en dybere indsigt i, hvad har de her 8 år indtaget betydet for selskabet, og hvor står selskabet hen i dag i forhold til fremtiden. Måske lige tilbage igen. Det vi ser ind i er udfordringer og fikspunkter i den fremadrettede strategi, som vi er i gang med at arbejde med. Det er delt op i 5 punkter. Dialogen, det formelle, det kommercielle med økonomi og drift, bæredygtighed, ESG og det interne. Så lige skal gå dybere ind i dialogen, så er det at fortsætte den her styrkede kommunikation eksternt over for ejere, kunder og samfund, men også at gå ind i dialogen med kunderne
og ejeren med henblik på at skabe transparens i det, vi gør. Det formelle, det er jo at sikre forsyning af Grønland. Igen, det er så vigtigt for Grønland, at vi fungerer 100%. Vi skal sikre den kritiske infrastruktur i Grønland, for det er det, vi er. Og vi sikrer, at vi lever op til de krav, som vores finansielle partnere sætter til os, når vi er ude at låne penge. Og så kommer ESG og bæredygtighed til at fylde rigtig meget i fremtiden for os. Så samfundsansvar, det er et politisk krav, vi er til for Grønland. Driften, det er det normale driftsoptimering, vi går efter. Vi skal udvikle og udnytte de systemer, som vi har allerede i dag, for at komme i lettere dialog med vores kunder og kunne udveksle data med vores kunder. Fortsat fokus på en driftsoptimering og sikre egen og ekstern finansiering i forhold til de investeringer, der ligger i fremtiden for os. Nu starter jeg med at sige, at vi har haft en stor flådefornyelse. Vi har stadigvæk nogen, som bliver ældre år for år, og der står vores feederskib til at skulle udskiftes om 4 til 5 år. Det skal vi forberede os på. Vi har også en containerflåde, og så har vi nogle havneterminaler, som den grad trænger til en opgradering. Og det skal vi have lavet en plan for, hvordan vi kan komme i hus med det inden for de næste 5 år. Bæredygtighed og ESG, som sagt, kommer til at fylde rigtig meget for os i fremtiden. Det fylder allerede rigtig meget. Vi arbejder med det hver eneste dag, og skal til at rapportere rigtig kraftigt på det til næste år. Så det er noget, der er en stor på agendaen i Royal Arctic Line. Og det som det her internationale fokus på miljø, det kommer til at betyde for os, det er blandt andet, når vi skal udskifte 2 nye feederskib. Hvad er det for en teknologi, vi skal vælge i fremdrift af de her skibe? Der skal vi også kigge på, hvad er det for en infrastruktur, der er til stede i Grønland på sigt? Hvad er det for en brændstoftype, der er tilgængelig? Det kan ikke nytte noget, at vi bygger til en brændstoftype, som ikke er tilgængelig heroppe. For de her skibe sejler langs den grønlandske kyst. Det er heroppe, de opererer. Men vi må også erkende, at det her miljøagenda og kraft, der er internationalt, det kommer til at koste os penge. Det kommer til at koste Royal Arctic Line penge. Det kommer til at koste samfundet penge. Og det kommer til at koste vores kunder penge på den lange bane. Men det er det, der skal til, for at vi kan rette op på den udfordring, der har her på kloden. Så er det interne. Igen 8 år med pres på. Det at kunne mærke sig i organisationen. Vi har brug for ro nu og fintrimme hele organisationen og hele vores maskine, som vi har fået bygget. Vi skal have fokus på vores kerneydelse. Vi har været i 80% projekter og 20% drift. Nu vender vi den om og siger 20% projekt og 80% drift. Og så skal vi have samlet organisationen som en samlet enhed. Vi er spredt ud over kysten. Vi er spredt på skibe. Vi har et kontor i Aalborg. Så har vi rigtig mange her i Nuuk. Det skal vi have gjort noget med, således at vi er en samlet enhed, der løfter den her opgave. Vi skal også styrke vores uddannelsesprogram. Vi har en ret ambitiøs mål om indtag af elever. Vi havde sidste år 51, og vi går efter 89. Det er ret ambitiøst. Men vi har behov for at få uddannet nogle unge mennesker heroppe, som kan tage over efter os andre, når den tid kommer. Så det styrker vi altså indsatsen på fremadrettet. Og så skal vi have forbedret vores arbejdsmiljø ude på vores terminaler. Vi ser heldigvis også, at det andet køn i den her typisk mandsdominerede verden begynder at træde ind på terminalerne og også køre med maskiner og operere på skibe. Og det skal vi tage hensyn til. Vi skal indrette vores terminaler, efter at der også er flere køn på terminaler. Og så ikke mindst, så skal vi have set for fremtiden for Arctic Umair Line. Her har vi også et rigtig gammelt skib på 32 år, som er ved at være slidt godt ned. Og vi skal se på, hvad er fremtiden for Arctic Umair Line? Hvordan kommer vi videre i forhold til det rederi? Men vi vil også gå efter muligheder. Vi vil stadigvæk gå efter at øge vores toplinje, for det er med til at lægge en dæmper på behov for fradragsstigninger i fremtiden. Og det gør vi ved at kigge på nye markeder uden for Grønland. Vi hører også, at
ønsket om andre alternative forsyningsmuligheder til Grønland er på agendaen. Det går vi også meget gerne ind og kigger i. Og det kan vi blandt andet gøre ved at se på, om vi kan udnytte den overskudskapacitet, vi har, i hvert fald i vinterperioden, til at dække det behov. Og som sagt, så pågår den her analysearbejde, og det er kun noget ledelsen laver. Vi har inddraget organisationen i det og bedt om deres input til, hvordan de ser Royal Arctic Line ud i fremtiden, hvordan vi skal agere. Det bliver også taget med deres input. Og så har vi arbejdet med bestyrelsen, som i sidste ende skal godkende, så vi kan komme til ejeren i Q3 og præsentere den strategi, vi ser for de næste 5 år i Royal Arctic Line. En lille status på, hvor vi står i dag, og hvad er det, vi kigger ind i, og hvilket produkt vi regner med, vi kan få ud af i den sidste ende i samarbejdet med bestyrelsen og ejeren. Og så vil jeg så bare sige tak for det. Mange tak for præsentationen. Jeg tror, at der er mulighed for, at vi fremrykker. Vi bliver desværre ikke streamet direkte online. Så jeg tænker, at vi benytter muligheden for at hoppe direkte over i den ordinære generalforsamling. Ja. Og den forbindelse, så vil jeg gerne give ordet videre til Facebook. Så kan vi begynde. Ja, prøv op. Jeg kan se lidt bedre. For Arctic Line 2024, der prøver med den transformation, som skal slå til. Men det er som det ser ud. Det er godt at se mig. Det er også og 20 mit og ser på. Og jeg også det. Nej. Den her hold til vedtægternes paragraf. Det der punkt 6.1 udpeges agenten af bestyrelsen. Bestyrelsen har peget på advokat Tors, der udtaler man sur. Der hermed får ordet. Jeg starter lige med lidt formelle bemærkninger. Jeg vil starte med at konstatere, at der er sket indkaldelse rettidigt den 16. april 2024, og det er tilstillet kapitalejeren ved de punkter, der i henhold til vedtægternes punkt 5.1 skal optages på dagsordenen. Altså, det er i overensstemmelse med reglerne for statslige aktieselskaber er uploadet til Erhvervsstyrelsen den samme dag den 16. april 2024. Og at generalforsamlingen afholdes rettidigt, og i overensstemmelse med vedtægternes punkt 4.2, der foreskriver, at generalforsamlingen den skal afholdes 4 måneder og 3 uger efter regnskabsårets udløb, og at selskabskapitalen er repræsenteret ved formand for Naalakkersuisut, Mutte Hede, der i henhold til fuldmagt udøver stemmeretten på kapitalejerens vej. Og med de tilstedeværende samtykke, så vil jeg hermed erklære generalforsamlingen for lovlig og beslutningsdygtig, og så vil jeg gå til kapitalejeren, der har anmodet om at sige. Værsgo. Buenak. Asiak nayutusi Royal Arctic Line misudisut. Amadu siuttuusut. Alarniutialu naalakkersuussinnerluit quyafiorusuppas ukiormanna. Sudiamik pitsaasumik malun ukium qaangiuttumi sudiam pitsaasumik ingerlatsimanissinut. Piinnittuunam politikki naalakkersuusut natsartunil partiisisamaasut siorna 2023 isumaqatigisutigaat. Ingerlatseqatigifin sinaakutit nukittunaulernissaat аллангорангитсумиллу qulakkaarinniffiinissaat ataatimortum politikkiliornermi kissaatigineqartuanguniakkallu pingaarnersaraat ilutigisaanik taamatsuliaqarneq piinnittuuneoqqanoq ingerlanneqarnissaanut naalakkersuusunu pitsaasumik malittarasassaqartitsilerpoq naalakkersuusullu piginnittu sinnerluit ingerlatsineqat ingerlatseqatigifin aqutsunik pitsaasumik iluaqutaasumillu qaluqateqartarnermik aamikkinguneqalereerluni piginnittuunam politikkip taamat ingerlanneqarnissaanut malittarisassat politikkimik aalaaveqartut maala aamsuliaqaneqaleruttorput ingerlatseqatigifinnut tamanut aamsiammarneqassaltik tassaimaapok politikkip taasuma
qaipuissa narsarmiutuinnavilluuqaatiissagaani taamat piareersarneqarluni naadakkersuus qilanaaraat piinnittuunam politikkim taamat aqutsinerup ingerlateqqilluu suliarilluarnissaa tassunga tungatillugu akisussaaqataan pilluu piinnittuunam politikkip isumaa ingerlateqatigifil kalaal nunaani innuttaasut pidersitsussaalni innuttaasunu taakunungal pigineqarnerat ersarissarneqarpuq tassunga tungatillu ingerlateqatigifitta inoqarfinni isorliunerusunilu ersarinnерунissaminnik sunniis sinniisuutitaqarnissamинниллаама уккатақарнissaат наалаарнissaалу пингаартуутиннеқарнера ерсарissarusupпара уллут атуккауну нарсуарми акерлерифиултиллу саккуаафиултик ингерлаппут уллуиннарнилу мааннунатсинаами нуунитсиннут сунниутеқарлутик сутигу таматигут дигиталиккуупат ималуунниит ниоқутис акиитигуупат пилерсорнеқарнермуупат силлиманиарнерм тунгассутеқартут қитиусориоруйуссуармик иниссисималерсимаппут тассанилу Royal Arctic Line қитиусуминунатсинни пилерсуусуссаанермин писуссаафеқартоқ аама аваққуннеқарсинаангила питсаасумик ингерланиссаа таамаам Royal Arctic Line ип периусиссиани 2015 имиит ааллартиссимасани 2023 наамассиллуулу ингерлассимасани ингерлатеқатигифиммил маан писортаанингорт нутаап Niels Clementsинни ақутсоқалугу периусиссиам нутаамик ааллартитсоқарнера сиулерсуисут аамалу Royal Arctic Line сулистамааса пеқатигалугу ингерлатсиниссамут қиланаарпугут малиннааниссатсиннут иммерсуеқатааниссатсиннут пеқатааниссатсиннуллу периусиссиап qaangiussimasup ингерланера аама эққаариаракку илуатсиллугу куяффигимава ингерлатеқатигииффиуп укиорпанни сиутторисимасаа писортаанерисимасаа вернахаамикан аамнаалаккерсуиссиннерлугит куяффигиссаллугу периусиссиамик икаасаартитсиллни Royal Arctic Line аама пиффиссамуну таамут икаасаарнеранут тоққаммавилеқатаасимаммат ингерлатеқатигииффиуп 2023 налингиннаасума таатимерсуарнерани наалаккерсуисут ерсарissumi пеққусиппут нааторсуутит акуерсаангиннериссаниатигут ингерлатеқатигииффиммиит сусассаақатигиит нукиттунерусумик питсаанерусумил оқалоқатигинеқартарнissaат қулаккерниарлугу ақутсисут сиуннерфилиммик сулиссасут наалаккерсуусул налилерпаат писсутситтааккуа Royal Arctic Line-ими ақутсисут питсангортиссимагаат таасума саниатигут ассартуунерма акиититат ингерлатеқатигииффиуп сиунissамеқаноқ налеққуссарсиннаанераа пиллуит наалаккерсуусут аам Royal Arctic Line 2023 ингерланераани укиаккут синаакутиссатут исумақатигиссусиорпут сиунissамут паасисимасақарнерунissamик соқутиисақақатигииниллу нукиттунерусуми оқалоқатигиинissамик исумақатигиссут аама силилертақарпуq нааторсуут сиорне эққаагаккит укиормана аам нааторсуутит инернерисаат синнеқартуулаангуарлни иниссимасоқ 90 миллиониллу синнилаарлугу питсангориаатеқартоқ таана илуарисимаарлуунаа аама оқаатигиссаварпут исумақарпуу ингерлатеқатигииффиуп писуссаафимминик наамассинниутигалуни тааматут анигаасатигут питсангориартитсинера питсаасуусоқ таакуасаниатигут нунатсинни иноқарфиит укиумут икитсуиннариарлутик тикиннеқарсинааллутик сила писсуата аллангорнератигут сиусиннерусуккут кисалу кингусиннерусуккут тикиннеқарсинаалерсимасунут ангаланермут пилерсаарут пингаарнеқ наалаккерсуусут Royal Arctic Line-имут мисиссоққусимаваат сулиартаманна нуаннаарутаасумик qaaнаап тасиилап иттоққортоормиуллу питсаанерусумик пилерсорнеқарталернераник кингунеқартуссангорто таманна илуарисимаарпарпут пигинниттут аамалу ингерлатеқатигииффиуп акорнани сулеқатигиинер тассууна питсаасоқ аам такутиннеқармат наалаккерсуус маана атаатимерсуарни илуатсиллуу таамат аллориарнеруп нангеққиннера киссаатигаат нунақарфиит илаанут аамалу саваатеқарфиннут питсаасуми аақииниссамик оқалоқатигиинерник пигинниттут аамалу ингерлатеқатигииффик ингерлатақассасут киссаатеқаратта ингерлатеқатигииффиу сиулерсуусуин илаасортаасимасут Erik Østergaard Erik Sivertsen аама Julia Olsen сиулерсуусуни қинернеқаққиссангитсут қиннеқаққиттуссаангитсут наалаккерсуус қуттавиорусуппаат Neriuppuut siulersuusuni maana ilaasортангортут Flemming Drexen Nora Brandt aama Johanna Abergi ingerlatseqatigiiffiup tigulluarumaarai aamalu iluaqutiilluarumaarai
Inoa ampul Greenlandimi pisortaaneruoq taamaalilluni kalaallinaan inuiaqatigin tungasunik ilisumasaqarluarluni taasumasaniatigut inuusukaayuoq naalakkersuusut politikkiat malillugu inuusuttut nunatsinni ilinniarluarsimasut aamalu akisussaafim tiguussut qaffassarneqarnissaan politikqarnaani ilaatugaama tungaveqarpoq taamatut toqqarneqarnera piginnaasaasa saniatigut tassungalaam tungatillugu Flemming Drexel aningaasaqarnam ilisumasaqarluartuuoq tamannalaama ingerlatteqatigiiffiup siulersuusuin ingerlarqinnissam pisariaqartinneqartut aama toqqammavigineqartussatut isigineqartoq toqqaanermut tungaviulluni Johanna Apeakilu Atlantic Airwaysimi maana pisortaaneruoq siornatigullu fellowshipimi pisortaanerunikuulluni taamaalilluni nassiussalanerup aamalu imaatigut assartuunerup aqutsinerull iluani piginnaasaqarluarluni siulersuusuni ilaasortangortut neriuppugut piginnaasaat assiingisitaart pitsaasullu ingerlatteqatigiiffiup siulersuusuisa maana aama piginnaasaqarfigisaasa qaavatigut pitsaanerusumik aama sulinerup nanginnissaan toqqammavileqataajumaartut ingerlatteqatigiiffiutitsinnu tamanut isertuaatumi ingerlatsinissamut piumasaqaateqarneq naalakkersuusuni aam piumasaqaataavoq taamaalillun piginnittu sinnerlugit pitsaasumik ingerlatsinissamut toqqammaviliilluni taamaamat ingerlatteqatigiiffiup taamatu ingerlatteqataaneranut maana alloriarsimaneraama iluarisumaarparput taasumasaniatigut ISGim politikkeqarnissar tas inuiaqatigin piujuartitsinissamut avatangiisinut inuiaqatigiinut aqutsinermullu tungassutеqartumi eqersimaartumik sulissutigineqarnissaa piginnittuunerm politikkim piumasaqaataasup isumaqarpunga naamassilluarnissaanut alloriarfi pitsaasu ilaat maana saqqummiussinermi ilaatiutikinneqaraasu ingerlatteqatigiiffiup aallartissimagaa tassal ilinniartoqarnikkut 51 niafiassinut amerliliinissam alloriarniarneq taamatu politikkeqarnerup ilagigaa ersersitsinerummat taamat oqaaseqarlunga ukiuma akkersumut ingerlatteqatigiiffiu sulilluarnissaan kissaasillungalu taamoqaaseqarlunga ingerlatteqatigiiffim siulersuus pisortaatitat aamalu sulisuminnerungitsumik ukiuma akkersumi ajunginnerpaamik kissaapakka quener. Mange tak. Og det fører os videre til første punkt på dagsordenen. Der er beretning om selskabets virksomhed. Og der vil jeg give ordet til bestyrelsesforpersonen Bavian Heilmann. Værsgo. أنا كسجل تسويق بين كسجل في النصيب هذه السؤال طلعت لاين شو فيها شيء من القسمة تجمعنا توسط عم تكسوا قوكا شو إنشاء شو تساوي إيماتيود ساتوريا تب أقصى سنة نتاب يوجد لنا نتوفيو إلى يتقسيوسا ميرسو نتاب ميرسو ليويد أقصابتك النتاج تلا تلو النتاج شوفون شيء شيء من اللي غازق عني كنت من وجد تكوجب فات من ستراتي فيك شو مي 96 مليون اللي معطوه تقاصني شو مي 4,5 مليون اللي سنعطوه تقطع ونور مليون المساني يتجمع تقنو أساسي باي من ستراتي فيك من ستواقع الصق أنوجد بتنوية داز عفاسة مساعد أكيد تلتقفنا نت بسرعة سنغلو إن ستقتي في اليوز عن سنان سمنا جود بسرعة فتك كما تمونا إلى جود إن ستقتي في إيجان نقطة سليساني وكذا قصوان نكود بسرعة أنوجد كينوسامي كذا تمسونامي وكيوم نتسوجي ستود سقوم ستين لا تقول siulersuisut suunerlaqutsut kiisaluruat artiklanimi sulisut tamaasa utsavirusuppakka sulissuarsimanerisigut angusat pitsangoriateqarluartut saqqummiussinnaanerinut anganermut pilersaavut nutaaq sullitatinnik qalluqateqartarneq tungavialu pilersinneqartuq saqqummiupparput Miassuu imapikkoortaasip tassamangornikku saakkut tikittarneraniit siusinnerusukkut tikittalornissaa kissaatigineqarsimaru miarsuaq imapikkoortaat maanna sisamangornikkut nuumut tikittalorpoq tamannalu liuertut iluaqut niuertunut iluaqutaassasuq neriutigaarput
Angalernermut pilarsaautip nutaap политигисаани иттоққортоормиит паанаарлу сиорнатиут укиуммарлуаарлулат аққусаартаккавут укиорманна ингасуаарлут аққусаартуссангорпагут таматумалу сугиффинни тааккунани иннаттаасуни лоқутааниссаа нериутиарпут ангаленэрмут пилэрсаарумми нутаами аамат суллааними примахаафинни аққусаартанернаа аққусаартанерпарпут таманналу налатсину суллилатсиннут иуарфиусиннаасуник амерланерусини периарфиссииво аллангути таакку игинниттутта суллилатталу синниисааник оқаллеқаттаарлуни пигусунгорти тааппут олоқатииннерпитсаасоқ нууннаарутиаарпут сиуниссамилу таматума ингерлааннарниссаа киссаатигалугу атарфинит тиньяанеру суккумиисумик ингерланнеқарнаа такиорна сюлерсуулут алаангерпаат Нилс Клеменсен ингерлатеқатигиффим писертаанертут марсипаассаққаатаан 2024 аторфинитсинеқассасоқ Нилс Клеменсеннип сулиассаминик кивитсисиннаанера сюлерсуулут татигаат ингерлатеқатигиффиу киуни кингуллерни аққиссуусааникку аннертууми аллангортит сиффигинеқарнерата сапингисамик аннертууми иссарсиффигиниссаанут теқатигисааниллу татигаарпут Нилс Клеменсен нулатта пилерсэрнеқарнерата сиуниссамут укиорпассуарни исуманнаариниттуссамик аққиссуусаан саанормик теққортумик исалу сулиассаник пингаарнерсуинэрмик палаккееринниссиннаасалоқ периарфисилуутиллуут таа философпаа укиулаарлоқ укиорпаалуссуарни аннертуумик нулартернэрмик иерлатсисимасоқ периарфисса илуутсиллуу қаяфииссаллуу тассалу иорпассуарни исертаанерусумасоқ вернахаамик тумуна аам қутсавигаа сиулерсуусут писертақатигиллу ингерлаатеқатигиффиу периусиссиа нулартилорутторпаат тулиарфи таанна котаали пингависсаанни наамасинеқартуссатут наатсерсуутиинеқарпоқ таманналу унлиақут таралугу аақиссуусааникку аннертууми аллагортисоқарниссаа наатсерсуутиингиларпут таарсиуллуули ингерлаатеқатигиффиу пингаарнертут сулиассаа уккадаа qinneqassasuq ingerlatеqatigiffimi sulisut minnaasaanik naatortitsinneru ukkatarineqarnera annertilerneqaqqissalluni yulatsini suliferarfinni pitsaanерpaannermissarput aguniagaarput aguniagaarlu taanna malun tamanna ingorulluinnarparput tamannalu ilaatigut issutialu 2023 inaалсассиник илниартоqar симасуут телеққиуллуу 2024 иафиасин инертоқарниссарпу агуниарпарпут технологииннутаат насатеқатигиффимми аама уккатараагут технологиит аватангиисинут sunniутеқарлуарнерулер ситсисиндаасут уккатараагут ингаартумик пиарсуарнут тунгатиллугу аамали технологиит тулериаатсинут оқилисаассисиндаасут туллитатсиннуллу кифартуусинитсинни питсангорсатаасиннаали уккатараагут таманналу тунгериалу сулиақарфиит арлаллит танмартимиит нууммут нунниарлуит алаангерпуут нигаасақарнэрмут микроптараффитта таатсимортиннissaа кисаатигаатсуу сулисут тангуинернерит алла илаанник сулиақартуссат qanиннерусумик сулеқатигиниссаанут оқалоқатигиттарниссаанут анкиорумаллугу таманна пиффисақ мессенджерсо қарсаасигалугуат артиклаанимут миннерунгитсумиллу нунатсиннут леоқутаассаа укиуни аффиарсуни сулиффеқарфимми ингерлатеқатириаасиссатут кисаатигисатсинни юуартитсинеқ рисиутиннеқассаа таманналу анигаасақарниккут аутангииситигут инооqataaниккут aqutsinikkullu юуартитсинissамут атуппоп тааккуми атақатигиппут ависсаартиннеқарсинаанатиллу
أما شو مبتغيها سقفل شو الفقفل مين أصلا تسوي بول كما تمسو كما تمو مدى تسو yang seperti itu artikel itu dan Rusia ukiorat dengan Rusia siap hasil internasional kionda yang seperti itu ditatakan bisa sana kasinda nasional pa ekdatius efektivt det usier også tusind 23 så der til Finland og til Europa Minun itu misalnya makanya orang lupa yang seperti misalnya ini cuma soal yang seperti film itu cerita zaman anu yang seperti film ini nggak sakam nikut yang sesuatu kenal sudah mengulis di suasana muda nekada tiap sila sudah dan apa yang itu mula dekat suasana cewek orang lupa itu sila sudah ni lalu tengok sudah kecil soal niscaya kisah trafil mana. Mange tak. Jeg skal høre, om kapitalejeren har nogle bemærkninger til bestyrelsens beretning. Den er taget til efterretning. Er taget til efterretning. Det fører os videre til næste punkt på dagsordenen, forelæggelse af årsrapport til godkendelse. Og jeg skal starte med lige at henvise til den fremlagte årsrapport, der er underskrevet af bestyrelsen og påtegnet revisor. Og hermed giver jeg ordet til CFO Jørgen Arke Møller. Værsgo. Tak for det. Ja, mit navn er som sagt Jørgen Møller, og jeg er CFO i Valakseline, og jeg har fået fornøjelsen af at præsentere årsrapporten for 2023. Det er jo en god dag, og det er jo afslutningen på et år for os. Kom lidt videre. Der er lidt nogle nedslagspunkter for 2023, hvor vi har fremhævet ting. Første punkt er, at det var 2023 var første år, hvor vi kunne gå fuldt ud med en ny strategi, hvor den var færdigimplementeret, og vi egentlig fik et billede af, var det egentlig det, vi havde forventet. Det nye strategi er givet, det er nogle nye fragtruter, det er nogle nye handelsmuligheder, og det kan vi bruge til at få nogle ekstra indtægter til Royal Axeline. Resultatet for 2023 fik vi vendt på et underskud på 96 millioner kroner, som har været nævnt et par gange i dag, til et overskud på 4 millioner kroner, altså samlet set en forbedring på 100 millioner kroner i løbet af 2023. Det er vi så sikret ligeligt gennem handlinger, vi har foretaget i Royal Axeline, men også en ratestigning, som vi er blevet hjulpet af. Ratestigningen er cirka halvdelen af det. Ratestigningen var vi nødt til at indføre, for vi kunne se, især uden for Grønland, var inflationen meget høj. Vi kunne se priserne for de eksterne ydelser, vi får fra omverdenen, at de steg, så vi var nødt til at reagere. Det er så i parentes bemærket den første ratestigning siden 2015. Det der var med den ratestigning var også, at den var designet på sådan en måde, at det ikke var de almindelige forbrugere, der betalte ratestigningen nordgående gods, men det var primært eksporterhvervene. Og der er vi selvfølgelig glade for, at de har båret dem byrde i 2023. Det skal også hjælpe hele landet, også for det, at det så holdt på en dæmper for inflationen. Så vi også se en anden ting, vi har formået i 2023. Det er at skabe vækst i det, vi kalder de ikke-konsoliderede indtægter. Og det vil sige indtægter, der ikke har noget at gøre med vores konsoliderede gods. Det kan være afledt af det, men typisk er det ikke en direkte fragt. Der sikrede vi i 2023 en vækst på 16 millioner kroner sammenlignet med 2022. Og hver gang vi vækster det område, altså formår at sælge ting, lave en omsætning på det ikke-konsoliderede del af det, så betyder det også, at vi kan belaste borgerne i Grønland med flere ratestigninger, lavere ratestigninger. Så det er noget, vi arbejder med fremadrettet også for at få det øget. Andre highlights, der vil se en del af de her væksten på de ikke-konsoliderede indtægter, og dels at vi udcharter vores overskudskapacitet til skibene, vores lavsæson, hvor Malik Arctica sidste år eller i år var det på Sydpolen. Det er noget, vi arbejder på fortløbende, fordi at skibe lejet ud, når vi bruger dem her i Grønland, og vi har hele den her islægningsperiode, hvor de ligger stille. Derudover havde vi også en række engangsindtægter. Vi solgte et skib sidste år, Mary Arctica. Det gav et bidrag på 20 millioner kroner til bundlinjen. Det vi samtidig gjorde i forbindelse med, at vi solgte det skib, det var, at vi også sikrede, at skibet fortsat tilgængeligt i højsæsonen.
Så vi har lavet en 6-årig charteraftale, indlejningsaftale med den nye ejer, så skibet vil være se, hvor det grønlandske farvand hver sommer. Så rent forsyningssikkerhedsmæssigt, så har det her sat ikke betydet noget for Royal Arctic Line. En sidegevinst ved at sælge Mary Arctica er også, at vores omkostninger for skibet falder, fordi vi ikke kan stå for driften af skibet den anden halvdel af året. En anden ting, vi også gerne vil nævne, det er vores finansielle indtægter i et år, hvor det generelle renteniveau steg, faktisk er faldet med 3 millioner kroner netto. Og det skyldes, at dels af vores gæld er blevet lavere. Vi er i gang med at afbetale den gæld, vi optog, da vi startede vores nybygningsprogram. Men dels også, at vi var heldige, dygtige at sørge for at hjemtage nogle fastforrentede lån, da renteniveauet var lavt i det lange her. Så lige nu, i forhold til den finansielle side af renteomkostninger og gæld, der er det min holdning, at vi står relativt godt. Kigger man på selve regnskabet, nu bliver det rigtig tal, så kan starte resultatopgørelsen her, og vi starter med den, vi har den linje her, bruttofortjenesten, så kan man se, at vores bruttofortjeneste faktisk faldt lidt af 2023. Men det dækker lidt over, at i vores omsætning, der indregner vi det, man kalder BAF-KAF. Og BAF-KAF'en, vores olie- og valutatillæg, var meget højt i 2022. Det var også derfor, der var en hjælpepakke, der nærmest i slutningen af året. Prisen faldt så lidt, og gjorde så, at vi opkrævede lidt væsentligt mindre i BAF-KAF i 2023. På omkostningssiden kan man se, at vi har fået omkring 100 millioner kroner af i 2023. En del af dem var selvfølgelig nogle engangsomkostninger, vi havde i forbindelse med, at vi forlod Aalborg Havn i slutningen af 2022. En del af det er de førnævnte bunkerspriser, men resten af det er faktisk også ting, hvor vi har forbedret os. For eksempel fra Salland Harry. Alt i alt betyder det så, at resultatet af vores primære drift er 24 millioner kroner, og før skat 4 millioner kroner, imod i 2022, hvor det var det her underskud på 6. Så helt overordnet set er vi selvfølgelig meget tilfredse i Royal Arctic Line med at forbedre så markant. Kigger man på vores balance på aktivsiden til starten af, på øverste linje, så kan man se, at vores aktiemasse er nedadgående for samlet balance. Og hovedforklaringen på det er, flåden nu er færdigbygget, altså de nye skibe er ved at blive ældre, så vi bliver afskrivet på skibene, men også at vi og også frasalg af Mary og andre ting, som gjorde, at vores balance bliver mindre. Likviditetsmæssigt kommer også til det om lidt, så det er jo fuldstændig uændret i forhold til 2022. Kigger man på passivsiden, så vil se, at hvis jeg tager øverste af knapsætsnættet, man kigger på gælden, så vores gæld, samlet gæld er blevet omkring 100 millioner kroner lavere. Cirka 70 millioner kroner af dem, at vi er begyndt at afbetale vores gæld. Resten er lidt mere stikkenkendt til, så det er ikke bare ud. Men i lighed med aktivsiden, så falder vores samlede balance også. Det er jo positivt. Noget af det, vi bliver målt på, det er vores egenkapital i forhold til vores samlede balance og vores soliditet. Det er sådan et krav, vi har over for bankerne, vi skal opfylde, og det er 35%. Der ligger vi i dag på 42%. Så vi har en pæn margen til den grænseværdi, der sat af bankerne. Kigger man på vores pengestrømsanalyse, så kan vi se, at pengestrømmen er for driften. Selvfølgelig, men jeg har sagt, selvfølgelig er det bedre resultat højere end i 2022. Der kan vi se, at vi har stoppet nye investeringer, at pengestrømmen for investeringsaktiviteten er faldet. Så er det ikke faldet 6 millioner kroner, det er et nettotal, vi har også solgt nogle ting, så det styrer lidt tallet. Så kan vi se på finansieringsaktiviteten, fordi vi ikke har optaget nye lån i 2023, så er der røget penge ud af rand. Det servicerer den gæld, vi har, så en negativ post på 64 millioner kroner, så vi er positivt, for det betyder, at vi afbetaler vores gæld. Det betyder, at den samlede ændring i vores likvider i løbet af 2023 var ganske beskeden, da vi har fortsat 48 millioner kroner af det, vi kalder fri likviditet. Og der er vores krav over på bankerne af 50 millioner.
Der er også noget luft der. Går man videre og kigger lidt ser på vores forventninger til 2024, så begynder vi at kunne se store anlægsprojekter begynder at komme i deres slutfase. Og det betyder, at vi kan også se på vores pakninger. De 2023 var de stagnerende. Og vi kan se, i takt med at aktiviteten falder, der er også et højt renteniveau, så er vi ikke helt sikre på, hvor det ender henne i 2024. Vores antagelse er uændrede mængder i forhold til 2023. Det andet, vi har gjort, det er, at vi har ændret vores sejlplan, også efter ønske og dialog med omverdenen, så vi ankommer en dag tidligere til nu. Det betyder så også, at der er en havn, vi ikke længere anløber, det vi kalder nordgående retning ved Tórshavn. Og det betyder så, at de skal til at opbygge et nyt marked i den nye havn, der hedder Bremerhaven. Og der tager nogle subsidier, før det marked op på samme niveau som Tórshavn. Så har vi samtidig også løbende fokus på, at alle de aktiver, vi har, skibe, bygninger osv., at de bliver brugt til det egentlige formål, altså sikker forsyning af Grønland. Hvis de ikke bidrager til det, eller i et positivt afkast, så arbejder vi på at få dem pressolgt. Og der er et glimrende eksempel på det. Det røde pakhus, der er herude, det er til salg lige nu, fordi vi simpelthen ikke bruger det til sikkerhed, til forsyning af Grønland. Så arbejder vi også løbende på at forenkle processer, i gang med nogle digitaliseringsprocesser. Alt det her med henblik på at reducere vores samlede omkostninger, men selvfølgelig også give en bedre service for vores kunder, som en grønlandske folk. Samlet set forventer vi et resultat på mellem 0 og 10 millioner kroner i 2024. Vi så selvfølgelig gerne lidt højere, men det så har jeg i dialog med ejer, for at vi ikke får høje retstigninger. Så det er lagt på det her niveau, hvor vi prøver at ramme en 0 resultat i 2020. Det vil så stige i kommende år, fordi det vi så kommer til fremadrettet, det er, at vi står over for nogle nybygninger, nye skibe, som betyder, at vi får brug for at polstre os lidt, inden vi begynder at bygge skibe. Vi regner med, at det bliver en 2028-2029, og som flere af de andre var inde på, så pågår der lige noget arbejde med at finde ud af, hvilken teknologi skal vi vælge. Hvor miljørigtigt skal det være, osv. osv. Og det stiller os nogle krav til de fremadrettede resultater. Og det betyder så også, at vi heldigvis har indgået en flerårig aftale med ejer, om hvordan vores rate skal udvikle sig de kommende år. Det er faktisk en rigtig vigtig ting i forhold til det, der kalder risikostyring, for det begået til banker og andre långivere, som vi snart skal tale med igen. Så er det rigtig vigtigt, at vi har en sikkerhed for, at vi er en solid forretning. Det føler vi er nu, efter vi har lavet den her retteudviklingsaftale. Overordnet risikomæssigt, så det vi kalder det usystematiske risici, det vil sige det risici, vi som selskab påtager os, som følger nogle handlinger. Den risiko er relativt lav lige nu, fordi vi er færdige med vores nybygningsprogram. Vi har hele vores nye sejlplan implementeret, helt en ny strategi implementeret. Det ser relativt fornuftigt ud. På de systematiske risici, der ser det lidt mere udfordrende ud. Dog til udfordrende sidste år, fordi vi er jo alle sammen opmærksom på renteniveauet stedet. Der er global usikkerhed med i alle mulige steder. Der er sanktioner, og så følger de nye, det vi kalder ESG-krav, og krav om, at det bliver grønnere, de følger langsomt og poppe frem. Men det er noget, vi så bruger meget energi på at adressere i det punkt i forhold til risiko. Det var egentlig, hvad jeg havde. Mange tak. Jeg skal høre ejeren, om der er nogle bemærkninger til gennemgang af årsag. Ja, der er ikke den at tage til forklaring. Yes. Det får os videre til næste punkt på dagsordenen, beslutning om anvendelse af overskud og dækning i henhold til kendt årsrapport. Og der vil jeg blot henvise til den i årsrapporten opgjorte resultatdisponering, og jeg skal høre ejeren, om der er nogle bemærkninger til. Ja, der er ikke. Så konstaterer jeg ligeledes, at det er godkendt. Det fører os videre til næste punkt på dagsordenen, valg af bestyrelsesmedlemmer under valg af formand for bestyrelsen. Efter vedtægternes punkt 8.2 er valgperioden for bestyrelsesmedlemmerne 1 år, og det vil altså sige, at alle generalforsamlingsvalgte bestyrelsesmedlemmer de er på valg i år. Bestyrelsen består i dag af følgende generalforsamlingsvalgte bestyrelsesmedlemmer: Aviar Heilmann, der er formand, Erik Jørgen Østergaard, der er næstformand, Minangwang Ilda Seb, Barbara Agersnap, Julia Olsen og Erik Sivertsen. Jeg har oplyst, at Erik Sivertsen og Julia Olsen og Erik Østergaard udtræder af bestyrelsen.
Kapitalejeren har foreslået genvalg af Paviara Keilmann som ny formand, eller som formand, Minagua Hilda Seb og Barbara Agerstrand. Derudover har kapitalejeren foreslået nyvalg af Enoch Brandt, Flemming Dresel og Johanna Abergi. Jeg kan oplyse, at der foreligger alle de nødvendige oplysninger om de foreslåede bestyrelsesmedlemmers ledelseserhverv i andre erhvervsdrivende virksomheder i overensstemmelse med selskabslovens paragraf 120 stykke 3. Så bemærker jeg, at bestyrelsen efter vedtægterne skal bestå af 5 til 6 generalforsamlingsvalgte medlemmer, og med kapitalejerens forslag, så lever man også op til vedtægternes krav. Så bemærker jeg i øvrigt, at forslaget opfylder paragraf 7 i Inatsisartut-lov om ligestilling af mænd og kvinder, hvorefter at når Naalakkersuisut udpeger medlemmer til bestyrelser, så skal udpegningen ske således, at der højst udpeges et medlem mere af det ene køn end det andet. Og så skal jeg høre kapitalejeren, om der er yderligere bemærkninger til forslaget. Så konstaterer jeg på den baggrund, at kardinalen er valgt, og ønsker tillykke med valg. Derudover så konstaterer jeg, at bestyrelsen i øvrigt består af de følgende medarbejdervalgte medlemmer: Ejdon Simonsen og Lars Lindskov Vestergaard og Tina Lange Olsen. Og de blev valgt på et valg den 16. maj 2022, hvor der i øvrigt blev valgt følgende supplanter: Marianne Essig Siersen og Thomas Christensen. Jeg kan oplyse, at næste ordinære valg til medarbejderrepræsentanter, det så vil finde sted i 2026. Og efter generalforsamlingen så samler bestyrelsen sig og vælger sin næstformand. Tillykke med valg. Dette fører os videre til næste punkt på dagsordenen, der er fremlæggelse af honorar til bestyrelsesformand og de øvrige bestyrelsesmedlemmer. Der foreslår bestyrelsen, at honorarpolitikken fastsættes efter den, som er kundgjort her den 10. maj 2024, der medfører en lille ændring, hvor at forpersonen opbærer et honorar på 374.000, næstformanden et honorar på 186.000 og de øvrige bestyrelsesmedlemmer på 133.000. Jeg gør i øvrigt opmærksom på, at formanden for revisionsudvalget og sikkerhedsudvalget så også opnår et honorar på 186.000. Jeg skal høre, om kapitalejeren har nogle indvendinger til forslaget. Det er der ikke. Så konstaterer jeg i øvrigt, at det er vedtaget. Det får os til næste punkt på dagsordenen, der er valg og revision. Og jeg kan forstå, at bestyrelsen de foreslår genvalg af den eksisterende revisorer PricewaterhouseCoopers og Grønlands Revisionskontor som revisorer for selskabet. Og jeg skal høre, om kapitalejeren har nogle bemærkninger til forslaget. Det er det ikke. Det er taget til efterretning. Således er de også valgt. Dermed konstaterer jeg, at dagsordenen den er udtømt, og jeg skal høre, om der er nogle afsluttende bemærkninger. Det er der ikke. Så vil jeg takke for orden og erklære generalforsamlingen for afslutning. Men nej. Tak.